Hej Mikkel. God aften, Claus. Alt vel? Alt vel. Hej Jesper. Hej. Velkommen til. Hej. Hej. Hej Lars. Halløj. Hvis det så er det, vi beslutter, at vi ligesom beholder det fokus, vi har nu, som er, at vi vil gerne undersøge Minecraft, og i særdeleshed, hvad det er i det spil, der er motiverende for nogle grupper, og hvordan vi ligesom kan tage den kontekst ud af spillet, kan man sige på den måde, og bruge det i andre undervisningsmiljøer. Og jeg tænker også med Steve Brown der, som snakker om det med at være the entrepreneurial learner, og det kan man være inde i Minecraft, men jeg synes da også, det er interessant, at det stort set kun er børn, der spiller det her spil, og som kan blive fanget af det her med at have så stor frihed, som man har derinde. Det kunne være interessant, hvad sker der, hvis man tager det over og giver nogle af elementerne til nogle voksne. jeg kommer også til at tænke på den der, det vi fik som optag til det allerførste seminar med Robinson, den video der omkring skift i undervisningsparadigme. Og det han sætter op, vi spurgte også til det på bloggen, kan jeg huske med, det her, når børn er helt små, helt nede i børnehaven, at de har en enorm evne til den her divergente tænkning. Det er super interessant. Kan vi ikke lige få det skrevet på vores teoriafsnit inde på vores Google Doc? Det kan du tro, vi kan. Prøv at forestille dig, hvis Blackboard faktisk var et værktøj, hvor vi reelt set kunne samarbejde ind i. Altså modsat som det er nu, hvor det bare er et sted, hvor der står information. Hvad nu hvis man havde værktøjerne inde i det sted, hvor man også havde kommunikeret med sine undervisere og havde sine curriculum og sit pensum til at ligge? Det kunne man få en masse synergi ud af. Noget af det, der optager mig lige nu, det er jo det der med, at man har fokus på læring, og i hvert fald i forhold til den nye skolereform, der er det jo meget det der med, at jamen, man skal jo lære at lære. Men set i forhold til, at netop noget, det der med, det er jo nogle af de ting, man er nødt til, fordi teknologien, den udvikler sig, og viden, den ikke er stillestående, at den er, det er jo et netværk,